Okay, her har vi en plastikkrus med snor, og hernede der har vi noget palmin og nogle fuglefrø, som vi har lavet i sidste uge. Og lektiet til næste gang, det er, at nu har I fået sneen her med hjem, og så skal I have den fri her. 6, 7, 8. Okay, vi starter med at sige 2 gange 2, det er 4. Så siger vi 2 gange 5, det er 10. Og så fordi vi begynder at gange med 10, så sætter vi 0. Og der ryger det igennem en knuse, og så det, der skal brændes under jorden, det vil jeg sige. Hvis der nu skulle være noget træ eller noget tæt på, så bliver det sådan sammen, så op bliver gennem. 10. Og hvor mange er der så i alt herovre nu? Her er 13. Okay. Og så minus så er vi 13 med 8. 1, 2, 3. Det betyder, at der kommer et kæmpe stort vandfald. Det er så det, jeg tegner her. Det var nogle sten, jeg tegnede først, og det her det er så det store vandfald ned over de her sten. Og så fandt Jakob den. Det må ikke stikke af, vel? Nej.